Hey, her er det Chief One. Hvis du ikke ved, hvad du skal lave onsdag den 30. april, tag et smut ned på Kildegasten og tjek det fantastiske nye band The Dreams. Du kender dem sikkert fra Melodi Grand Prix, men de har så meget, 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 meget mere at byde på. Goodbye. De er super fede, super seje, og de fører det vildeste show af. Så seriøst, du skal komme ned og tjekke dem. Jeg har på fornemmelsen, de bliver store. Så den 30. april på Kildegasten. Billetterne kan købes på Café Flamingo. Oh, det var svær. Og jeg selv har tænkt mig at vende nogle seje plader og fyre den lidt af, før drengene går på. Så hey, The Dreams på Kildegasten. Chefen som opvarmning. Yo. Lykken er her næsten, finder mig i blæsten. Fremover til baglæns, vejen den var stejlig, mens jeg stod fast med fødderne i skyen. Lykken er her næsten, finder mig i blæsten. Fremover til baglæns, vejen den var stejlig, mens jeg stod fast med fødderne